Velkommen til Viborg Golfklub. Viborg Golfklub har en 27-hullers parkbane bestående af 3 ligeværdige sløjfer. Banen er beliggende i et lettere kuperet terræn 2 km fra Viborg centrum. Banen er en god familiebane med udfordringer for enhver. Vi har også en udfordrende 9-hullers par 3-bane. Banen er åben for enhver, som har lyst til at prøve golf. Du kan lege golfkøller i vores golfshop, som også har et stort udvalg i golfudstyr og lækkert tøj til både damer og herrer. I Viborg Golfklub har vi 1.200 aktive medlemmer, fra begyndere til elitespillere. De er alle medvirkende til at sikre et godt fællesskab og socialt liv i klubben. Kunne du tænke dig at blive en del af dette fællesskab, har vi også en plads til dig. På gensyn i Viborg Golfklub. Her vil vi gå langt for at give dig en god oplevelse.